Hele historien. God aften og velkommen til Dags Dato. Om et øjeblik bevæger vi os dybt ned under vandet, for her opererer Søværnets 5 ubåde. Og de har denne uge været ude i et voldsomt politisk stormvejr. Sagen er, at de danske ubåde er så gamle, at der snart går hul på dem. Og derfor er politikerne nødt til at tage stilling til, om vi overhovedet vil have den slags våben fremover. Prisen for nye ubåde vil løbe op i ca. 3,5 milliard kroner. Rigeligt til et politisk skrivegilde. Hør bare. Vores krav vil være, at vi anskaffer 4 nye ubåde i stedet for dem, vi har. Vi mener, at ubådene er en helt uundværlig del af det danske forsvar. Ubåde er muligvis en fornuftig ting i et stormagtsforsvar, men i relation til Danmark ser vi ikke nogen grund til, at vi skal bruge 3 milliarder til nye ubåde. Det er grønt, lysende vanvid ud over alle grænser i en situation, hvor vi laver et militært om til international indsats, i en situation, hvor fjenden i Østersøen er væk. Vi har ubåde, men de ubåde, vi har, de er ved at være udfaset og for gamle og for slidte, og derfor så skal der nye ubåde til. Så uenige var 4 af Forsvarskommissionens medlemmer i onsdags, den dag, da kommissionen fremlagde sin betænkning om det danske forsvars fremtid. Nina Kokholm har opsøgt stridens midtpunkt. Vi skal ombord i en dansk ubåd, inden det måske bliver for sent. Ja, det er. Frem 70. Lad os gøre det. Åbnet! Melding for hver meter, hver grad. Vigtigst af alting for en ubådskaptajn, det er, at han kender sin egen grænse. En livsdrøm. Siden Per Mol Petersen gik ind i Søværnet, har det været drømmen, målet, at blive chef for en ubåd. Overgang til store talerør! Nu er han det. Jeg har båden! Og Nordkaperen er på vej ud fra flådestationen i Frederikshavn. Båden er netop kommet hjem efter 2,5 år på værft. Det kommende døgn skal hun prøves af. Kaptajnen skal lære hende at kende. Okay, kald Samsø og sig, at vi er klar til at dykke. Per Mol skal for første gang i dybet med Nordkaperen. Altså, jeg elsker jo at være ombord i en undervandsbåd. Og jeg nyder hver gang, jeg får lov til at tage afsted på længere eller kortere ture. Og det er livet for mig. Det er det her. Samsø, her er Nordkaperen. Det er Samsø. Du har bestilt en ny kartoffelskræller, ikke? Ombord er 24 mand, de fleste erfarne. Men Jakob Johansen er med for første gang. Han aftjener sin værnepligt ombord som kok. Man skal vende sig til, det gynger en hel del, og der er ikke så meget plads, og man har ikke noget privatliv, så det er lidt af en prøvelse. Åbne 2 og 3. Normalt tager det 10 minutter at dykke ned. Det er vel. Flying har vi på det her ben. Men ikke i dag, for Per Mol kender endnu ikke sin båd. Ja, det er vel. Dybt under køl. Nordkaperen tager 10 tons vand ind, når den dykker, fordelt på 6 tanke. Okay, Bo, vi er meget for lette. Okay. 3 fra trin 3. 7 meter. Stille til normal blæsning. Kunsten er at finde balancen. At få båden i trim, som det hedder. 11 meter. 9 meter! Luk i bund! Er vi i trim, Bo? For satan. Det var vel. Og vi er næsten tæt. Der falder mere ro over dig, når du... nu kan jeg dårligt blive roligere jo, men altså... Der falder mere ro over en, når den ligger i trim, og det hele det spiller, og alt er afprøvet. Og vi ved, at det her det fungerer, og vi er tæt. Så er vi i vores rette element. Ned bag sko. Vi er et sted i Kattegat, 10 meter under havoverfladen. I et område, der i Søværnet går under navnet Kilo 1. Starter rotation og transmission. Søfolkene tester bådens udstyr. Afprøv undervandsprojektører. Gennem periskopet holder kaptajnen udkig. Per Mol kan se dem. De kan ikke se ham. Det er vel. Livet ombord glider ind i sin egen rytme. Gør i daglig orden. Folkene ombord har godt 30 meter til deres rådighed, og maskinen tager en stor del af pladsen.
der dufter af dieselolie overalt. Vi lugter af ubåde, og det er en meget speciel lugt, der ikke kan karakteriseres andet, at det ikke er særlig godt. Der er ingen plads, der er ingen privatliv. Altså, hvad så? Altså, det er jo de forhold, vi arbejder under, og også det er det, vi vender os til. Og altså, det har jeg ikke noget problem med. Og i nødstilfælde, så er der jo en vådserviet til lige at tage det værste under armene og fødderne, og hvor man ellers måske ikke kunne have lyst til at bruge den. Åbne i top! Efter aftensmaden dykker Nordkaperen ud, det vil sige, at vi går op til havoverfladen. Overgang til overfladevagt. Og så bliver ubåden sejlet fra tårnet. Her skal vi tilbringe natten. Den ene halvdel er på vagt, den anden halvdel sover. Men kaptajnen får stort set ingen søvn. Han er konstant på vagt. Han har ansvaret. Her ombord, så er der kun en, der bestemmer, og det er mig. Alt, hvad der foregår i båden, det bliver jeg spurgt om tilladelse til at få udført. Eller mine vagtchefer, som der så har nogle stående ordre fra min side af, om hvad de må og hvad de ikke må. Så du er sådan en lille vorherre? Ja, næsten. Men jeg siger gerne hernede, at den eneste forskel på mig og så ham op, det er udnævnelsesdatoen. Det er blevet nat. Pas på øjnene. Per Mold kan slappe lidt af, men han må bære klap for øjet, så han bevarer sit nattesyn. Hvis han pludselig må i kontrolrummet. Hvad der er vigtigst af alting for en ubådskaptajn, det er, at han kender sine egne grænser. Det er også derfor, at det, man kalder det million pound course, som de siger i England, det er ubådschefkurset. Og det er et cirka 8 måneder langt kursus, hvor man bliver presset til sine yderste grænser hele tiden. Og formålet med det er, at man presser os, mens vi er elever, så langt ude, så at vi faktisk hverken ved, hvad der er op eller ned på os selv. Men selvom vi ikke ved det, så skal vi kende vores grænser. Vi skal kunne sige fra, altså tage båden ned i dybet, hvor vi er i sikkerhed. Til hver en tid, således at vi opererer vores båd sikkert. Godmorgen, det er. Der var du søv. Det er morgen. Vi dykker igen. Jeg kan kalde Samsø og sige til ham, det bliver vi dykker på omkring 1.30 for ikke at komme i karambolage i varme tråderen derhen. Nordkaperen skal stå sin egentlige prøve. Vi skal ned på 30 meter. 9 meter! Spørgsmålet er, om båden er tæt, når vandtrykket stiger. 30 meter. Sæt dybdealarm til 5 meter under køl. Nordkaperen blev bygget i 1969 og er den yngste af de 5 danske ubåde. 30 meter, tjek båden tæt. På værftet er båden blevet levetidsforlænget, men ikke forynget. Hun skal sammen med de andre danske ubåde pensioneres senest år 2007, så kan skroget ikke mere. Det er jo ikke særlig meget, det drypper derude. Nej, men det bliver jo værre. Det bliver værre med større tryk, ja. Fordi det er den gale vej, den presser ind på. Søværnet ønsker sig 4 nye ubåde, når det næste forsvarsforlig skal indgås. Pris mere end 3 milliarder kroner. Men i øjeblikket diskuterer politikerne, om Danmark overhovedet skal have en ubådsflåde. Men jeg kan ikke forestille mig, at politikerne vælger at sige, at der ikke kommer nye undervandsbåde. Hvis man kigger ud i verden i dag, nu når freden den er brudt ud, og der er ingen fare, og vi nu i Danmark, vi er begyndt at deltage så meget i FN-operationer, som vi er. Hvis vi kigger i de områder, som er potentielle kriseområder i fremtiden, så er de lande, som der ligger i de områder, hvor der er et potentielt kriseområde, det eneste, de køber for øjeblikket, det er undervandsbåde. Nordkaperen dykker ud fra dybet. Udenfor skinner solen. Vi er på vej hjem. Hvis jeg helst skulle blive fri, så vil jeg meget, meget gerne, fordi det er et lille køkken, ikke? Og jeg har næsten ingen plads. Og hvis man skal koge en god kartoffel, det tager uendelig lang tid. Så du bliver ikke bidt af det? Nej, det gør jeg ikke. Ja, Nordkaperen på Pontagor Javn. Folk nu dernede. Per Mold er bidt af det, men hans dage som ubådskaptajn er alligevel talte. Jeg
der ligger 5 minutter fra de ydre havnemåler. Næste år stopper han. For sådan er det. En ubådschef har en levetid på 3 år, så skal han stoppe. Fordi så begynder det at blive sådan lidt mere rutinepræget. Og det viser sig som regel, at når du har sejlet hernede, hvis du kommer til at sejle meget mere end 3 år, så begynder du at tjekke folk. De folk, som du skal stole på, at de har gjort ting, der begynder man måske sådan at tvivle lidt på, om de har gjort det rigtige. Man begynder måske at tjekke lidt ventiler, som man ikke selv burde gå rundt og tjekke. Og så begynder du måske at blive en lille smule nervøs. Kaptajnen og nordkaperen er i havn. Politikerne afgør ubådenes skæbne i løbet af næste forår.